Hola, mi amigos. Hola, mi amigas. Mit navn er Mads, og Lauke sidder herovre, og vi er ved at være sådan rimelig pløret, men vi er også stadigvæk nogenlunde klar i spyttet. Vi har drukket 19 dage i streg. Nu skal vi til dag nummer 20. Og det er jo fordi Romhattens koncept... Men det vil sige, at der er 4 tilbage. Det er meget fedt. Hvor kæft for det fedt. 24 dage i Rom. Vi skal til nummer 20. Jeg vil gerne have, at der kommer noget fra Martinique. Ja, det kunne jeg også synes var fedt. Og så kommer der noget fra Demerara. Det blev Guyana, du. Ja, men Guyana det også. Altså... Der har vi jo faktisk en sjov historie. Jamen, har lov at sige, at det er fint nok. Men ja, vil du gerne fortælle historien, Lauke? Det ved jeg ikke. Vi har en god historie. Fordi jeg og Lauke, vi rejste rent faktisk hele fucking verden rundt for at besøge selv samme destilleri, som producerer det her. Det og da vi så kommer ned til destilleriet... Så siger de, nej, nej. Nej, på lidt ven om. I kommer ikke ind. Det er jo sådan... Var det en lorte oplevelse? Ja, tak. Det var det. Det er jo sådan, at Guyana, det er det destilleri i verden, der laver rigtig meget fed rom. I kender måske Eldorado, I kender måske også andre Eldorado-aftapninger. Men de laver jo mange forskellige ting. Port Morang, Enmore, Udflugt, alle mulige fede forskellige aftapninger. Mads og jeg, vi tager til Caribien, vi tager til Guyana. Vi skal besøge det her destilleri. Savnomspundne destilleri. Altså kæmpe destilleri. Måske powerhouse of distilleries. Enig. Vi tager en taxa. Vi kommer ind. Heitmann og mig. Det er ham der. Vi er inde på destilleriet. Vi står der. Vi kan dufte Port Morang-kedlen. Inden vi kører ind, der står no guns beyond this point. No siger, vi har ikke nogen guns, så det er helt perfekt. Og han siger, har I en aftale? Siger, nej. Og han siger, så kan I godt køre ud igen. Så siger vi, okay. Okay. Det var vores 2 dage på Guyana. Og det var fedt i Guyana. Det var en dejlig, dejlig land. Og... Tilbage til vores hotel. Vi tænker, Nikolaj han skulle have en tandbørste ned til kiosken. Der står en mand med en AK-47. Ja. Det var meget voldsom kultur. Det var for sjov, at der stod no guns beyond this point. Altså, der var en mand i khaki shorts og en t-shirt, der bevogter det lokale supermarked med en AK-47. Den hænger simpelthen bare og dingler ned ad siden på ham. Ja. Jeg kan huske, jeg sidder på hotelværelset og tænker, hvad fanden skal vi lave i aften? Vi skal på en bar. Hver eneste gang, jeg finder en bar, så står der og googler den. Den første artikel, det første Google-resultat for hver eneste bar, vi finder, det er man gunned down outside this bar. Godt, vi bliver hjemme, og det hygger vi os med, og så har vi det godt med det. Vi har det godt. Så har vi det godt med vi det. Vi drikker noget Eldorado. Hjem til Barbados. Hjem. Nå, skal vi skåle på det her og sige, at... Fucked up land. Rigtig dejlig. Solera 14. Sådan. Ja. Jamen, det er jo en glimrende rom. Og kæft for den lakridset. Ja, meget. Den er sådan brændt sukkeret også. Meget tung, faktisk. Ja. Glimmer det rum. Vi behøver ikke vælge mere ved. Lad os komme videre. Vi skal også... Vi skal også.